Vores seamless kollektion skal jeg vise jer lidt detaljer fra. Og hvorfor er den rundt seamless? Det er fordi den er rundstrikket. Det betyder, at der overhovedet ikke er nogen syninger hele vejen op i kroppen. Man prøver så vidt muligt at have så få syninger som overhovedet muligt. Det gør det super behageligt at have på. Man kan bruge den som mellemlag til løb. Du kan bruge den til fitness, ski eller andre ting. Detaljerne er også, at vi har som sagt mønster ned i siden. Og vi har vores logo hele vejen rundt i kanten som en lille ekstra detalje.